En anden meget sådan lavpraktisk ting med nytårsforsætter, det er faktisk at have dem stående et sted, hvor du kan se det hele tiden. For mig, der har jeg min lille bog. Man kan have det som baggrund. Det er også noget, jeg klart vil anbefale. Jeg har godt nok Steve Carell med langt hår på min baggrund. Det, at man ser sine planer hele tiden, det er noget, der gør, at man tænker og sporer sin hjerne ind på, hvad det er, man gerne vil med sine forretninger. Velkommen til 2023. I denne her episode, der skal vi snakke om nytårsforsætter. Og nytårsforsætter, det er virkelig noget, som kan både være fedt, men også cringe. Mit navn er Anders Dahl Bertelsen, og jeg er filmmaker, YouTuber, podcastproducer og mange flere ting selvstændig her i Danmark. Og altså, vi skal snakke om nytårsforsætter, fordi, oh my god, vi er i januar måned. Du har måske tænkt, jeg skal til at starte i fitness. Jeg skal det ene, og jeg skal det andet. Og vi skal ud over stepperne. Nye planer, forretning. Der skal bare fart på. Business is booming. Business is not booming. Money out to the side. Money out the window. Money into the pocket. Prøv. Vi bliver nødt til at snakke om de nytårsforsætter, fordi at, altså ja, det kan virkelig fungere godt, men det kan også fungere af helvede til. Og i den her episode her, der vil jeg lige komme med et par gode råd, måske 5 gode råd, til hvordan man ligesom bruger et nytårsforsæt på en god måde. Og jeg tror, det allerførste og vigtigste, det er, at man sætter nogle realistiske mål og forventninger til sig selv. For der er ikke noget værre. I kender det selv bare sådan for dagligdagen. Hvis man laver en to-do-liste, og du putter 15 ting på den to-do-liste, og du så bare sådan, hver eneste gang, du tager listen i hånden, så tænker du bare, nej, dude, det der, det får jeg aldrig gjort. Så det er bare så fuldstændigt afgørende, at man laver nogle realistiske mål. De kan godt være ambitiøse, men de skal være realistiske. Altså, for eksempel for mig selv, der har jeg sat mig nogle mål næste år med, at jeg gerne vil ud og gå en tur hver anden dag. Og det er sådan rimelig realistisk, fordi jeg havde på et tidspunkt et mål, hvor jeg faktisk gik hver dag. Jeg gik 5-10 km hver aften. Og det var jo enormt indskrænkende, fordi at man jo bruger en time, halvanden på at gå 5-10 km. Altså det tager bare monster lang tid. Og der fandt jeg både, at det er jo ikke realistisk det her. Så jeg dejlede det en lille smule tilbage, og så ligesom kom ud og gå, du ved, 2 gange i stedet for. Og det mål, det bliver jeg ved med sådan at have, at det skal jeg sgu hver eneste uge, sammen med måske en lille smule fitness. Og ja, men altså, jeg har jo lavet nogle af de der sådan, kender ikke det der med, at man laver sådan et mål om, man skal ud og løbe noget mere? Altså det er det dummeste at gøre, fordi ja, det er sgu da en skidegod intention, og det er ambitiøst og sådan noget, men for fanden, man kommer jo ikke afsted. Fordi man laver nytårsforsæt omkring det, vel? Altså, det dur bare ikke. Men det er meget bedre at sætte sig et mål om, at man vil starte med at ryge. Altså, det er sgu nemmere. Det er sgu nemmere, end at man vil til at træne op til en halvmarathon, eller hvad ved jeg. Så det, jeg vil anbefale i forhold til måske punkt 1 her, det er, vær realistisk omkring det mål, du gerne vil sætte. Altså, det er i hvert fald noget, jeg selv kigger på, og tro mig, jeg er ikke nogen guru eller noget som helst inden for det her overhovedet. Jeg kigger bare på, hvad der sådan har virket for mig. Og der er det bare sådan noget med, vær realistisk og vær enormt specifik på, hvad det er, som du gerne vil putte ind i dit nytårsforsæt. For mit eget vedkommende, der bruger jeg nytårsforsætter i forhold til min forretning. I forhold til personlige mål og personlig sådan udvikling, eller hvad fanden man kalder det. Det er jo meget cringe, det her, jeg taler om, kan jeg godt mærke. I min egen krop her, men i forhold til min business, der laver jeg nytårsforsætter. Fordi jeg synes, det er sådan et godt tidspunkt at, sådan at kigge på, jamen okay, hvordan er hele mit år gået? Regnskabsåret, det slutter jo lige lidt senere end nytårsaften. Men hvordan er det ligesom gået i år? Det er altid sådan ret rart, og der kan man så kigge fremad og så sige, jamen hvad vil jeg gøre næste år? Det er det, jeg typisk bruger nytårsforsættet til. Det er ligesom bare at kigge på, jamen, hvad vil jeg gerne næste år? Og der har jeg altid en liste, og jeg har talt lidt om den her i podcasten, min lille hemmelige notesbog, som er et eller andet sted, ikke lige her på mit bord, kan jeg se. Men jeg har min lille notesbog, hvor jeg igennem faktisk næsten hele min selvstændige karriere har skrevet nogle punkter på sådan hopes and dreams, eller hvad man siger, håb og drømme på dansk.
om, hvad det er, jeg gerne vil i det kommende år. Og selvom jeg ikke er sådan en ekstremt sådan målorienteret type, det ligger i hvert fald ikke i min typeprofil at være sådan rigtig goal-oriented, sådan en rigtig sportsperson. Det ligger overhovedet ikke til mig at være sådan målorienteret på den måde. Men jeg arbejder mere ud efter sådan nogle, hvad skal man nærmest kalde det, sådan nogle store, altså tendenser i mit liv. Hvad er det ligesom, hvad drager mig, hvad gør mig interesseret, hvad gør mig begejstret for livet og sådan nogle ting. Det er mere sådan noget, jeg arbejder efter, og det kan være ekstremt opslidende for andre folk, som samarbejder med mig, men life is life. Men ja, nu skal jeg tilbage til pointen. I Empty Head, der kunne jeg godt tænke mig at lave flere videopodcastproduktioner. Så det er noget, jeg har arbejdet på allerede inden 2023 ligesom sådan er gået i gang. Der har jeg ligesom kigget på det måske i november, december, måske allerede faktisk i sommerferien. Begyndt at kigge på, jamen hvad kunne være interessant at arbejde med? Og så sætter jeg mig ikke sådan helt vildt målrettet ned og begynder sådan at kontakte folk og gøre alle mulige ting. Det kommer sådan lidt mere organisk. Altså, jeg møder nogen i et netværksmøde, eller jeg er ude på et job, eller i byen, eller hvad fanden ved jeg, ude at gå en tur og møder en person. Hey, videopodcast, what? Fuck, det er fedt. Wow! Ikke om? Så det er sådan, tingene sker sådan meget organisk, men jeg har ligesom tænkt tankerne, skrevet dem ned på papir, og så har jeg dem ligesom liggende i min lille bog. Og ved at gøre det på den måde, så opnår jeg ting, måske ikke lige så hurtigt som dem, som er ekstremt målorienteret og bare sådan har, jeg skal gøre det her hver dag, for ligesom at komme hertil. Men jeg når ligesom min mål, bare på min måde. Og det vil jeg sige til dig, hvis du er meget sådan målorienteret type, så gælder det bare om at få skrevet tingene ned, enten i Trello på computeren, eller i din notesbog, eller et eller andet, og så bare gør det konsekvent. Fordi jo mere du gør det, jo bedre bliver du til det. Og der er jeg sådan mere, der er min metode mig sådan lidt mere fløvsk. Og det er ligesom det er ligesom den måde, jeg sådan tilgår det i min forretning. Jeg laver måske 5-6, 5-4 mål for året, som jeg gerne vil opnå. Hvordan jeg kommer der til, det ved jeg ikke altid. Men rejsen derhen er også det, der sådan ligesom tænder mig. Det er ikke så meget det der med, nu laver jeg 5 nye videopodcast, det er fedt. Det er ikke så meget det, det er mere den der måde, processen, hvordan kommer vi derhen til. Ja, alt det der omkring det, det er det, som virkelig gør mig stoked. Det er ikke så meget det der med at komme i mål med ting, det er mere sådan det med at bare lave det og synes, det er fedt. En anden meget sådan lavpraktisk ting med nytårsforsætter, det er faktisk at have dem stående et sted, hvor du kan se det hele tiden. Så for mig, der har jeg min lille bog. For andre er det helt vildt fedt at have det stående på, man kan printe det ud, hænge det på sit kontor. Man kan have det stående, som når hver eneste gang, man tænder sin telefon, have det som baggrund. Det er også noget, jeg klart vil anbefale. Jeg har godt nok Steve Carell med langt hår på min baggrund, men det kunne være, at jeg skulle til at blive lidt mere seriøs og få mine planer for 2023 på baggrunden. Men det, at man ser sine planer hele tiden, det er noget, der gør, at man tænker og sporer sin hjerne ind på, hvad det er, man gerne vil med sin forretning. Og jeg taler meget ud fra min forretning, fordi det der, jeg tror ikke, der er mange af jer, der kan bruge min sådan personlige mål til noget som helst, fordi det er ikke det, jeg er her for. Jeg er her for at høre om business og filmmaking og sådan noget. Men altså, det der er bare helt tydeligt for mig, det er bare at se det så tit som muligt. Lige kig på det. Ikke nødvendigvis sådan lægge en plan efter det, men bare sådan lige kig på, nå ja, okay, ja, det var det der, jeg tænkte på der i december måned. Det gad jeg virkelig godt lave. Ah, det gad jeg virkelig godt. Det kunne virkelig være fedt at gøre. Hvordan kom vi det her til? Nå, okay, hey, se, der er en sommerfugl. Ikke om? Altså, så det der med, at man bare sådan orienterer sig imod målene på en eller anden måde. Om det er lige så flyvsk, som jeg gør det, eller om det er meget målorienteret, det er fuldstændig op til den individuelle person, og hvordan man bedst arbejder. Noget af det, der kan være ret angstprovokerende som selvstændig, det er, hvis man deler sine mål med andre. Altså, det der med at sige til en kollega, jeg kunne helt vildt godt tænke mig at lave det her, eller skrive ud på sin Instagram, eller lave en YouTube-video omkring det. Det der med, hvor man simpelthen sætter ord på, hvad det er, man gerne vil, og så det så ikke sker. Det tror jeg er
åh, det kan jeg allerede mærke nede i maven nu, ikke? Det føles ikke særlig godt. Og fejle, ej, fej, det er ikke sjovt. Men ved at man siger sine ting til andre, kollegaer, kæreste, hvad ved jeg, så bliver de også mere ægte. Altså når man siger sine mål højt til nogen, jamen, så står man lige pludselig lidt til regnskab over for de folk, man i hvert fald har sagt det til. Og det er noget, som jeg har fundet ud af, både kan være en fordel, men også en ulempe. For der var en meget, meget klog mand, der hed Jeppe Vedel, som han ejer det, der hedder Lynfabrikken. Kæmpe shout-out til Lynfabrikken i Aarhus her. Og han sagde, Anders, nogle gange, så skal man bevare energien inde i sig selv. Så hvis man for eksempel er ved at lukke en stor aftale med en kunde, eller man har en drøm, som man gerne vil have til at gå i opfyldelse, så nogle gange, så skal man holde sin kæft og ikke sige det til nogen. Så skal man bare gå selv med det. Men andre gange, så kan ved, at man siger det højt til alle mulige mennesker, så får de også den opfattelse af, sådan, okay, Anders han jagter virkelig den der drøm om at blive tv-fotograf eller et eller andet. Og så lige pludselig, så er der en eller anden, der kommer til at sige, jamen, vi står faktisk og mangler en tv-fotograf lige nu. Hvor er Anders? Er han freelance? Hvor er han? Er han i Jylland eller København? Hvor er han hen? Og på den måde, så kan ens ting ske hurtigere, end man regner med. Men andre gange, så er det også helt vildt vigtigt, at man siger, jeg holder det her for mig selv. Der er ved at ske noget mega spændende. Jeg tror virkelig, jeg vil få hul på et eller andet. Jeg vil knække koden på en eller anden sådan opgave, eller en ny måde at lave video på, eller hvad fanden ved jeg. At man er bare sådan lige på grænsen til sådan at finde ud af det der næste niveau for sin forretning, eller bare sin egen personlige udvikling, eller hvad fanden ved jeg. Altså, den er bare svær, ikke? Den er bare svær, og det er også derfor, jeg væver rundt i den her episode af podcasten i dag, og jeg skal virkelig beklage, hvis det er totalt rodet, og stakkels Peter, der skal klippe det, jo ikke? Og godt nytår til dig, Peter. men der er bare nogle gange, så er svarene der bare ikke. Altså, svarene er der bare ikke sådan lige umiddelbart. De kommer lige pludselig, og tit og ofte, når man mindst venter det, så kommer svarene på det, man leder efter, og man får, du ved, på en eller anden måde indlevet eller indfriet de mål, som man har for sin business og sig selv. Det er også derfor, jeg bliver faktisk en lille smule sådan hype omkring nytårsforsætter, fordi der er rigtig mange, der siger, det er cringe, og det ikke virker og sådan nogle ting, ligesom jeg også sagde i starten af episoden. Men nytårsforsætter kan altså også bare et eller andet. Det er fordi, man forbinder nytårsforsætter med den der 15-punkts liste for, hvad man skal opnå i januar måned, ikke? Og man får bare opnået to af dem, og så siger man, fuck det hele, og lægger sig på sofaen og spiser chips, ikke? Og vi har jo alle sammen været der. Vi har alle sammen prøvet det. Vi har alle sammen tænkt, at nytårsforsætter var en pissegod idé. Men ender bare med sådan at sige, ah, fuck det her lort, man. Back to business. Og det er fordi, at du ved, det ikke kommer fra et eller andet sted, hvor man sådan rent faktisk har du ved, tænkt nogle dybe, tunge, lange tanker omkring det nytårsforsæt, man nu har. Ja, og så, altså, en anden ting, ikke? Gud, det her med at være tålmodig omkring sin mål og sin, du ved, sin nytårsforsætter. Ja, det er jeg bare overhovedet ikke god til. Men det er en af de ting, som jeg har lært, sådan, ligesom så mange andre ting, på den hårde måde. Det er bare, at klichéen over dem alle, Rom blev ikke bygget på en dag. Der er, altså, hvis man pludselig vil til at udvikle sin forretning i en ny retning, og man gerne vil alle mulige nye ting og andre ting, jamen så kan det bare ikke nytte noget, at man tænker, at det hele kommer til at ske i morgen. For det gør det bare ikke. Og jeg vil sådan sige, ud fra hvad det er, som jeg har lavet til mit sådan bread and butter, det her med at bygge YouTube-universer for andre, der er det bare, altså, det største salgspunkt for min forretning, men også det værste salgspunkt, fordi for kunderne, de håber ofte, at det kan ske i morgen, vi får bygget en stor YouTube-kanal. Men jeg ved bare godt, det tager tid. Det tager tid, og man skal lave TikTok og Instagram, man skal så mange ting, før at man når nogen som helst vejen med en YouTube-kanal. Og så er det ikke engang sikkert, at det bliver en stor YouTube-kanal. Det er en satsning, der er ret sådan signifikant, fordi man skal satse i hvert fald 6 måneder til et år minimum, hvor man laver altså nice content. Og det skal være content, der passer til platformen, ikke?
Så du ved, tålmodigheden, den er bare altafgørende, og man bliver nødt til på en eller anden måde at tro på sin proces. Og det kan godt være, at man sådan er lidt ustruktureret, som jeg godt kan være omkring min egen personlige mål, men min forretningsmål, dem er jeg sådan helt skarp på, hvad jeg gerne vil og hvad jeg gerne vil opnå. Men samtidig med det, så skal man bare vide, at uanset om det er personligt eller om det er virksomhedsmål, jamen, så skal man bare lægge en plan, prøv at se, om man kan følge den på sin egen måde, og så skal det nok ske. Fordi tiden, det er bare din allerbedste ven. Fordi ting skal nok ske. Altså, bare se på mig, jeg har en fucking karriere. Hvem skulle have troet det? Altså, jeg har Vito, og jeg har to FX9'er, FS7, og mikrofoner, og et mega fedt, hvis jeg selv skal sige det, liv. Og jeg er ikke den mest målorienterede type, men jeg finder en vej i det alligevel, og hvis jeg kan, så kan de fleste. Det bliver jeg bare lige nødt til at sige. Det bliver jeg bare lige nødt til at sætte en stor, fed streg under. Det er, altså, hvis jeg kan formå at sådan skabe et eller andet, der kan noget, så kan du også det. Jeg tænker ikke, at der er så meget mere at sige om nytårsforsætter i den her episode her. Hvis du har nogle nytårsforsætter, så del dem endelig ned i kommentarfeltet. Jeg vil helt vildt gerne læse det. Især hvis det handler om filmmaking. Og også bare, om det handler om, ja, altså hvis det handler om personlige mål. Det er altid fedt at, sådan at se, hvad andre skal og hvad andre gerne vil. Fordi man bliver bare inspireret til måske at gøre noget, der også er nice for sig selv. Så like og subscribe. Vi ses i næste episode. Det er 2023, og podcasten kører så vidt muligt hver mandag kl. 15. Husk, I kan finde den på Spotify, iTunes og alle steder. Vi ses.